Det er fint, ja. Nu kom denne dag, I er i jeres behag. Det skete klokken 14. Slut med at stryge skjorten. Skolerne vi pusser, nu skal vi have schusser. Tag og løft jeres glas og råb nu skål. Vi er samlet her i dag til jeres bryllupsdag. Vinen den er god, og der er nok til mere end 2. I har en masse gæster, der bliver og fester. Ha' en herlig weekend, brudepar. I er et yndigt par. Vi råber højt hurra. Forlovet I var længe, har sparet mange penge. Knoklet har I meget, nu er festen klaret. I har klaret det helt fantastisk flot. I har en lejlighed på Belvederevej. Der kommer mange gæster, som ofte bliver af fest. Nej. Hvad fortsæt? Okay, prøv at komme hertil, ikke? Nu er I her og fru, det må da give lidt ro. I sagde begge ja, I sagde begge ja, og præsten sagde uha. Cecilie, er du sikker på, du ikke stikker? Nu er Rune altså blevet din mand. Som alle mennesker ved, så er det kærlighed. Man finder hjem hos jer, i jeres lejlighed. I bor der med jeres børn, Cecilie tager sin tørn. Må ikke mere end på vej. En vældig festlig dag, til sammen vi skal have. Vi vil fejre jer, hver og en især. Må I leve lykkeligt, indtil I bliver godt slidt. Held og lykke til jer begge to. Nu vil vi takke af og nyde denne dag. Ja tak, indtil vi går hjem med mange tømmermænd. Lad os glasset hejse og vores numses rejse. Skål til det smukke brudepar. Skål til det smukke brudepar. Tillykke! Skål til det smukke brudepar. Det kommer den ikke tredje gang.